Jonathan Klussmann, en sejr på 93-104 mod Bakken Bears. Kan du prøve at sætte en ord på den her kamp? Det var en kamp, vi havde brug for at vinde. Vi mangler en sejr i forhold til de andre hold, så det var godt at vinde over et hold, men går lidt ud fra, at de andre hold ikke slår, så perfekt. Du spiller selv en rigtig, rigtig flot kamp og scorer 35 point, career high. Kan du prøve at fortælle lidt om din egen præstation? Kom bare ud og spillede, og ja, som jeg altid prøver at spille, jeg har måske været lidt i en ringeperiode, så det var rart at kunne komme ud og prøve at være mig selv. Hvad var det, der lykkedes for dig i dag? Jeg fik angrebet hårdt om screeningerne og fik lagt bolden i kurven, og så fik jeg nogle frie træer, fordi Brandon angriber meget, så det var godt, at han afleverede ud og spillede godt. Og med den her sejr, så tildeler I Bakken Bears deres første nederlag i den her sæson. Hvad betyder det at give Bakken Bears det allerstørste hold og bedste hold i basketligaen, det her nederlag? Det var fedt at vise, at vi kan spille mod dem. Altså, de er selvfølgelig gode i basketligaen, og nu er de i Final Four, eller hvad de er i Europa Cup, så det er fedt at vise og vide, at vi kan slå sådan et hold. Og I kæmper jo en tæt kamp lige nu med Horsens IC om den fjerde plads, som giver den sidste billet til semifinalerne. Er der noget pres på lige nu, i og med at Horsens IC også er dem, det bliver meget tæt i basketligaen lige nu? Ja, selvfølgelig er der meget pres, og vi skal i semifinalen, men jeg føler lidt, at vi har det i vores egen hånd. Vi skal bare slå dem, så kører det for os. Super. Tak for